Hvis vi skal klippe klør på sådan en her, så det vi gør, det er, nu er det dejligt nemt, fordi den her har lyse negle, og så kan man se, hvor langt ud blodårene går i dem. Og det der er det vigtige, det er, at vi må ikke klippe ind til der, hvor blodårene går, for så bløder det. Så man tager bare lige her. Sådan der. Det er lidt sværere, hvis man har en med mørke klør. Så klipper man lidt forsigtigt. Ja, du ser, det var en dum stilling, du satte dig i, marsvin. Hvis nu man har en kanin eller et marsvin eller noget, som har fået rigtig lange klør, og man kan se, så vokser blodårene med ud, så er det vigtigt, at man ikke bare klipper den tilbage en gang. Det man så gør, det er, at man klipper lidt af. Så venter man et par dage, så trækker blodåren sig tilbage, og så kan man klippe et nyt stykke igen. Og så lige så stille får man dem tilbage der. Sådan en negleklipper til kaniner, marsvin og hunde og katte også for den sags skyld. Der er det en rigtig god idé at få sådan en med rundt skær. Fordi ellers så kan man knuse neglen, når man klipper sammen, hvis man har lige skær. Så sådan en rundt skær her er rigtig godt, fordi så skærer man den over, i stedet for bare at mase neglen over. Hvad vil være bedst, når det er, at man har marsvin, der har kulsorte negle? At bare klippe meget forsigtigt af spidsen hver gang. Okay. Og det kommer også lidt an på, hvad går de på for noget underlag. Fordi hvis nu de går på noget, hvor de kan slide kløerne selv, så er det slet ikke sikkert, det er nødvendigt. Og det kommer både an på, jamen, hvad er underlaget, men også, der kan også være forskellige forskelle fra marsvin til marsvin, hvor meget de vokser. Ja. Så man må ligesom vurdere, at de her lange, bliver de krogede, så klipper jeg dem. Hvis ikke de gør, så er der ingen grund til det. Ja, du synes, jeg er irriterende. Hvis nu man får klippet, så det begynder at bløde, så holder man et lille stykke papir på, til det holder op med at bløde. Sådan.